No. Ja, velkommen til december måneds byrådsmøde, årets sidste, og vi er fuldtallige. Vi starter med at synge en sang, og vi er nødt til at løbe chancen til, når snakken ligger her og synge. Snæt flokke kommer frem med Snæflokke kommer vrimlende hen over, de er svimlende, de flyger ud af himlene, de sluger hegn og går. De ryger ind af sprænkerne, til pølserne på rækkerne, og forårene ved lækkerne, for blink i pelsens hår. Og poplerne ved mønningen, de duer dygtigt dønningen, og overstakke grønningen, og trimler kæver ned. Det klapper ind om ørerne, fra portene og dørene, med hvilke de små sørerne har rustet sig til leg. Og gamle mor i klokkerne, med huen og kollokkerne, hun hælder op i sokkerne og ser for sakte ud. Og nu står tjørnen stikkende og spiller sne på pikkene, og nu kom kjørnens knude. Og nu kom kjørnens knude. Der var en linje, der var røget ud. Så det var nu lurt hele tilskiden. Ja. Vi tager fat på dagsordenen. Og første punkt, det er vedrørende budgetlægningen for år 2000. Vi har jo i forbindelse med budgettet for sidste år, som var en sådan temmelig barsk omgang, drøftet, hvordan vi gør det næste år. Der har jo været enighed om, at vi skulle i god tid beslutte os for at tænke os godt om, hvordan vi gør det. Ikke mindst for at få inddraget så vidt muligt alle i den proces, der skal føre frem til et budget for år 2000. Og der er uddelt et notat, og der har været et lille tema før dette byrådsmøde, hvor man har fået igennem denne form, der hedder dialogbudgettering. Og det er en proces, der så faktisk starter allerede i december måned i indeværende år, og hen over foråret første hurdle afrundes med et seminar, hvor man ligesom tager bestik af de overordnede mål og rammerne omkring det kommende års budget. Så vil der være en fase, hvor man mere detaljeret i alle ledende, blandt ledere, tillidsrepræsentanter, samarbejdsudvalg, brugerbestyrelser med videre, sikres, at man får den indflydelse og medbestemmelse i budgetlægningen, som der nu skal være, så det er vores grundlag for en endelig beslutning i september-oktober måned, så stedet er så godt og så grundigt gennemarbejdet som muligt. Og det er økonomivalget, der har besluttet at indstille det, som chefgruppen også gør i notatet. Klaus Bæk. Ja, fra venstre side vil vi godt anbefale, at vi følger denne, det hedder dialogbudgetteringsmetode, fordi vi derved i meget større omfang får inddraget, som Palle sagde, så mange grupper, også dem, der er modtagere af ydelserne, det vi jo har oplevet dels i diskussionen på folkeskolen og nu i tirsdags i forbindelse med diskussionen med forældre fra børnehaverne, det er jo netop, at de har egentlig spurgt, jamen, hvor var vores indflydelse henne på de her relativt store besparelser, som er lavet på en række områder. Hvor var deres indflydelse? Så er vi jo kommet, det har jeg i hvert fald anbefalet dem, at jamen, de prøvede egentlig via deres brugerbestyrelse at komme med forslag til, hvordan kunne man gennemføre de her besparelser? Kunne man, er den måde, vi har her fra byrådets side, har lavet besparelser, de korrekte, eller kunne de bedre flytte pengene rundt inden for deres område? Og der ville det jo være meget fint. Der er det meget fint, hvis man netop inden for, hvis disse brugerbestyrelser og forældre og hvad brugerne ellers
hedder, hvis de får mulighed for at få indflydelse på det, og vi skal også huske, at lederne skal selvfølgelig også have meget indflydelse på det. Så vi vil meget gerne anbefale den her budgetteringsmetode. Hvis man tror, at man kan lave en hel masse om ved dialog, uden at det skaber et eller andet turbulens, så skal vi tro op. Men selvfølgelig er det også et redskab, for laver man forandringer her til værs, så vil det give uro. Det er et spørgsmål om, når man vedtager det, vi har jo haft dialog før. Det føler jeg da altid, måske ikke om konkrete ting, sådan helt andet, men det har da hele tiden været dialog, så det er jo ikke noget nyt, vi opfinder her. Det er bare et spørgsmål om, vi måske sådan tænker lidt mere på, når vi gør det her. Men forandring, især store forandringer, jeg tror ikke, for eksempel den forandring, der skete ved, at vi nedlagde ungdomsklubben, eller der er jo helt andet på det struktur der, at det var gået lignende, som vi har haft, har vi så meget dialog. Spørgsmålet om, når vi går meget tæt på tingene, at så vil der ske reaktioner. Men jeg synes også, det med dialog, at det skal være noget nyt, det synes jeg. At vi altid har haft dialog, men at vi måske begynder tidligere, det er det nye i det. Og det tror jeg måske også, men vi skal nok være meget vågne og meget lydhed for, hvad der sker, hvis vi skal have noget skal sige, ud af det. Men jeg synes også, det er spændende at prøve. Ja, ja, Johan. Nå, men vi har også diskuteret det i vores gruppe, og vi synes det også, det er en vældig god idé. Og jeg tror faktisk på, at når vi har hørt de meldinger, der er kommet tilbage efter den sidste budgetlægning, så tror jeg faktisk på, at det er det, de søger. De søger de dialoger, men også alle de gode idéer, der ligger rundt omkring i institutionen. Og nu ved de også godt, selvom de går ud og laver en god besparelse et eller andet sted, men så beholder de jo også pengene i de her i den måde her og budgetterer det på. Og så tror jeg egentlig på, at de møder, vi har haft med forældregrupper, pædagoger og læger, at de følte egentlig, at de var kommet lidt på halvdistance. Her får de chancen for at komme til i den og være med til at præge det. Og være med til at præge deres egen institution eller skole om, hvordan den skal køre i hverdag. Det tror jeg er utrolig vigtigt. Og for os andre politikere i snak omkring de her ting også. Så jeg tror faktisk på, at de bliver meget mere tilfredse på den her måde, at det kører på. Selvom det selvfølgelig måske ikke giver flere penge i kassen, så mener jeg, så har de større indflydelse på deres ting. Tak. Ja, fedt. Helm. Tage Simonsen får næsten til at lytte, hvor det er kejserens nye klæder. Men det mener jeg nu altså ikke, det er. Fordi hvis vi ligesom prøver at se igennem, hvad er det egentlig, der sker her. Det er ikke kun et spørgsmål om, vi inddrager nogle brugere på et tidligere tidspunkt. Det er simpelthen et spørgsmål om, at 73% af udgifterne på et visse område er styret i dag af nogle normeringer og styret herfra. Det har vi tænkt os, at de skal så lægges ud i decentralt, ud til institutionerne, ud til lederne og bestyrelserne. Og du tager et eksempel med fritids- og ungdomsklubben, hele den samling, der er sket der. Den måde, vi har gjort det på nu i år, der har byrådet besluttet en sammenlægning. Hvis det havde været efter den nye metode, jamen, så havde vi gået ud og spurgt alle de involverede parter, hvordan synes I, det her skal være? Og så havde hele skabelonen været der. Det øjeblik, vi har besluttet budgettet, så havde alt været klar og ikke skulle laves efterfølgende. Så jeg synes, at der er meget nyt i det her, og der sker en vid decentralisering af hele styringen af vores udgifter. Det kommer ud til brugerbestyrelserne, ud i de steder, hvor pengene bliver brugt. Ja. Jeg skal ikke kommentere det yderligere, men trække de velkendte ord fra. Alle vil udvikling, få vil forandring. Det er altid faren ved sådan noget som det her. Jeg mener bare ikke, at vi skal se det som en fare, men vi skal altid, som vi også har sagt, være opmærksom på, at hvis der ikke er nogle ting, der skal forandres, så er det ofte nogle hårde beslutninger, der skal træffes. Men vi noterer, at vi er enige om, at vi... Ja. En kort bemærkning til dig, Finn. Det var måske også lige netop det, jeg sagde. Det var jo ikke noget helt nyt. Det var kun tingene eksisterer og har eksisteret. Det var lige netop det, jeg sagde, og ikke omvendt, som du kom ind på. Jo. Yes. Nej, du forstod det forkert. Vi tager det til efterretning. Punkt 127.
det er om risikostyring og ekstraordinær vedligeholdelse af fast ejendom. Det er jo sådan, at vi har en pulje til ekstraordinær vedligeholdelse af fast ejendom. Den er på lidt over 700.000, og vi besluttede før sommerferien for den største del af disse penge, nødvendige reparationsarbejder på skoler og andre institutioner, hvor sommerferien skulle bruges. Restbeløbet gemte vi, fordi vi er i gang med et risikostyringsprojekt, der jo går på styring af alt risiko, lige fra personskader, autoskader, bygningsskader, brand med videre. Og en del af dette risikoprojekt er jo netop, hvordan man sikrer vores bygninger. Og der har vi ment, at en del af disse penge jo skulle bruges til det, og vi kan anvendt sige, de 246.000, der nu bruges i en pulje til alle vores bygninger, hvis ikke vi gør noget for at sikre dem, så vil det nok kunne afspejles i den præmie, vi betaler til forsikringen. Udover det er der et beløb til IT på Troelskærskolen, et restpunkt i forbindelse med det store projekt, vi har etableret derovre. Og så er der nogle ting omkring Spisagerskolen i forbindelse med en tilbygning, et ventilationsanlæg, som jo egentlig i de oprindelige beskrivelser ikke var nødvendigt, men nu viser mere præcise ingeniørberegninger og andet arbejdstilsyn, at der skal laves ventilation. Så til det bruger vi 188.000. Det er 454.400, og der er 365.200 tilbage på ekstraordinær vedligeholdelse, og så er det et oprindeligt budgetbeløb på 89.200 til puljen vedrørende risikostyring. Så vi er enige om her at godkende. Ja, Monika? Jeg har en lille bemærkning til. Det er lige under punktet der med især Spishavsskolen, der er lige 188.000 der. Altså, vi har diskuteret det i Venstres gruppe, og vi er faktisk en lille smule træt af, at næsten ikke et af vores anlægsprojekter her i kommunen, som ligesom ikke overskrider de rammer, vi her i byrådet har besluttet. Og jeg kan se for eksempel, at vi har haft i år de store overskridelser med VUC, og vi har haft også nu her ombygning med Svishavsskolen. Og det er jo egentlig det, hvor den hører hjemme. Den burde oprindeligt have sættet i et budget der i forbindelse med det. Og nu her har vi også på dagsordenen i dag, at der er et manglende haveanlæg i forbindelse med den skærmede enhed. Men det synes jeg også selv skulle have været der fra starten. Ikke? Altså en privatperson, der bygger et hus, ikke? Han har sat også nogle penge af til en have. Altså det er ligesom det, vi hører sig selv til. Altså jeg forstår bare ikke, at vi gang på gang skal hive nogle penge op ekstra. Og så uden at vi har budgetteret det. Og jeg efterlyser egentlig, hvad der går galt, og det gjorde jeg også i økonomiudvalget sidst. Og jeg finder ikke noget andet svar end, at der er mange faktisk mødereferater for byudvalget og den slags ting. Så det snakker vi lidt om. Nu var det væk på lidt gang. Men det vil jeg meget gerne indskærpe, at vi har lidt mere kontrol på det der, fordi når vi lægger alle de her summer sammen i år, så er vi næsten op på 1 million kroner. Jeg ved godt, at jeg slår lidt sammen her, men det er bare for overordnet. Det er næsten 1 million kroner, vi har hævet ekstra op i år. Ja, jeg kan sige, at vi på KF-seminaret, som vi netop har været på 2 dage, faktisk havde et tema, der alene gik på det forhold. Og vi er enige, nu nævner du netop byggemødereferater. Ikke alene i den del, der er folk ude i marken, hvor håndværkere og ingeniører sætter sammen, men også der, hvor vores byggeudvalg er sammen med dem, der så står projektet. Der skal vi helt fra starten have nogle referater. Nu nævner du netop også privat hjemme, der måske skal bygge et hus, og så sørger vi altid for, at der er noget til havearbejde. Jeg tror nok, at vi skal være opmærksom på netop sådan nogle store projekter. Når man ikke er nogen, man sådan laver i en serie, så kender jeg i hvert fald nogen også af dem med de private, der står der lige mangler til det sidste. Så det er nok ikke et ukendt fænomen, men det undskylder ikke, at vi, når vi beslutter, skal have et bedre beslutningsgrundlag. Men lad os lige sige, at omkring både haveanlægget Lindholm, og det her, hvis vi tager et procentdel af det samlede projekt, så er det ikke så meget. Men ærligt snak, vi skal undgå det. Og vi har jo netop under den lukkede dag en sag, hvor vi jo netop står i en situation igen, at vi skal være sikre på, at det vi nu køber ligger inden for. Jamen, jeg synes, jeg lige vil sige, at
at vi skal have vendt den om til os selv også, fordi at det lyder som om, det måske er det sløseri. Men det er nogle gange bevidst, at det bliver gjort, fordi at vi ved alle sammen, når vi står med et eller andet anlægprojekt, en ny ting, vi skal gøre og lave, så siger vi, at vi har så og så mange penge, så og så mange tusind kroner og så videre at lave det for. Jamen så klipper vi en tog og hugger under hæl, hister her, og siger, jamen kan vi nu ikke lave den her SFO på Svigshøjskolen uden ventilation for eksempel, hvis vi nu laver bygningerne høje nok og så videre, der er luft nok i rummene. Jo, det prøver vi, ja. Men så viser det sig bare, at det kunne vi ikke alligevel. Altså, vi som politikere, at vi, altså, vi er selv med til at fremelske de her eksempler. Så det er altså ikke, det er ikke fordi, det egentlig er sløseri hver gang. Ja, jeg tror, vi er enige om problematikken, og det er noget, vi skal have gjort bedre. Yes, men vi er enige om, at vi kan udkende dette. Punkt 128 er et sædvanligt punkt her på årets sidste møde. Det er nogle midler, som ikke er brugt i 99, men hvor projekterne ikke er afsluttet, der så overføres til 99. Og der er fire anlægsprojekter, som har relation til teknisk forvaltning. Økonomiudvalget gjorde det på deres møde, at de overførte eller anbefaler, at rådighedsbeløbet til IT på 509.500 overføres til næste år. Det er jo det beløb, vi egentlig har afsat til at skabe platformen for det, der skal være vores interne net, altså det med at binde kommunens institutioner sammen i et netværk. Og det har vi jo ikke rigtig fået besluttet præcist endnu. Det sker forhåbentlig meget snart i det nye år, men det beløb overfører vi så. Og så er der et beløb til konsulent, som vi ikke har brugt i år, og der vil vi jo have, i hvert fald for en lille del af beløbet, noget konsulentbistand til vores budget, og derfor overfører vi også resten på denne konto. Klaus Bækken. Ja, det er egentlig... Jeg har en lille kommentar til det med trafiksikkerhedsplanen, fordi ellers så kan det selvfølgelig anbefales, at det overføres til næste år. Men i forbindelse med trafiksikkerhedsplanen, der er det jo sådan, at det her arbejde, det skal jo følge, trafiksikkerhedsplanen skal følge kommuneplansrevisionen. Og der er det jo, man sædvanligvis, når man beskæftiger sig med trafiksikkerhed, så tænker man jo først og fremmest på de svage i trafikken. Og det vil sige, at det er noget med børn, og det er cyklende, og det er gående. Og der vil jeg godt lige pege på, at vi har altså også en gruppe ældre, der har problemer med trafikken her i Munkebo. Og inden for den her trafiksikkerhedsplan, der skal laves, der må være basis for også at undersøge behovet for ældre, de kan få en eller anden transportmulighed til centrum og til hinanden. Så det vil jeg bare lige, synes jeg, det skal være med, når du nu skal op i forbindelse det her, skal med, når du nu skal op i forbindelse med kommuneplanrevisionen, at så skal man også tænke på, at de ældre skal med her i den her trafiksikkerhedsplan. Men ellers så vil jeg selvfølgelig anbefale punktet. Det kan jeg sige, at det er faktisk besluttet, at netop deres behov, de ældres behov for transport, skal abonderes samtidig med, at vi snakker kommuneplan og trafiksikkerhedsplan. Det er løftet at give til ældrerådet. Ja, vi godkender. 129, det er årsregulering. Det er børnehaven Solbakken. Der anmoder om overførsel af ubrugte midler. I det vores skovbørnehaveprojekt, som vi har kørt over i år, ikke har været så omkostningsfuldt som først antaget, med anmoder om at få en del beløb overført. Børne- og kulturudvalget anbefaler, at de 54.000 overføres til næste år, således at de kan bruges til inventarindkøb i forbindelse med deres renovering. Og det har vi godkendt. Punkt 130. Fastsættelse af takster for dagtilbud og skolefritidsordninger i 1995. En lille forlængelse af vores budget. Men taksterne blev ikke lagt fast på det tidspunkt, på grund af overvejelser omkring to stuer med reduceret åbningstid. Dette blev ikke realiseret,
men man kan i kulturforvaltningen lave en plan for, hvordan man i øvrigt kan overholde budgettet ved andre reguleringer. Men vi skal lige have disse takster på plads, og dem har vi godkendt. Så er det 131 etablering af haveanlæg i forbindelse mellem skærm og enhed. Og det er, som jeg tror, vi har været inde på, retablering af haveanlægget efter byggeriet. Og det har vi fundet midler til. Og derfor anbefales det nu, at det nu er godkendt med det beløb, der er ansøgt der. 105.394. Det har vi godkendt. Så er der punkt 132, vederlag til byrådsmedlemmer. Det er jo en sag, der nærmer sig til orientering, men byrådsmedlemmerne kan individuelt bestemme sig for, om de vil have det faste årlige vederlag på 50.000 kroner, eller om de vil have de 30.000 kroner og resten som kompensation for dokumenteret tabt arbejdsfortjeneste. Og det er altså op til jer selv ved at især og meddele, hvis I ønsker. Det er det sidste, og det skal så meddeles økonomisk forvaltning, hvis I ønsker det. Så det er der til efterretning. Og så er der mødeplanen fra 1999. Den er nu efterhånden været rundt i de forskellige udvalg, og som sædvanligt så springer vi møde over i juli. Økonomiudvalgsmøde gør i juli rykket til den sidste tirsdag i juli. Men ellers så følger traditionen har, at økonomiudvalgsmøde den første tirsdag i måneden, vi var mødt den anden tirsdag. Ja, den har vi godkendt. Hermed er dagsordenen for den åbne del af byrådsmødet udtømt. Det er årets sidste byrådsmøde. Jeg vil gerne sige tak til jer alle for en god indsats. Det er gavn for Munkebo, og jeg ser frem til en god fortsættelse i det nye år 1999. Det bliver spændende at skal arbejde sig hen imod et år 1000 skifte. Så det må vi se at gøre godt. Jeg vil gerne ønske alle en glædelig jul og et godt nytår.